ord for det. Altså, landsmøde, det bare. Hvad er landsmøde? Spændende. Altså det var noget med land, som Danmark. Og så møde, altså som når man møder så Danmark. Så det er jo egentlig spørger om, det er, hvad Danmark er. Det ved du jo ret. Ja, det er jo. Det er faktisk lidt svært. Hvad husker du fra sidste landsmøde? Stor koncert! Hvis jeg siger landsmøde, hvad siger I så? Dating. Jesus. Jesus dating. Ved du det? Dating med Jesus. Jesus dating. Hvad betyder landsmøde for dig? Vafler. Det er jo landsmøde. Nu er land, det er sådan, det kan jo være mandland. Kuba var det. Ja, men hvis nu vi tager Finland, så er det jo en helt anden snak. Ja. Fordi det er jo noget med noget sø og nogle fisk og sådan noget. Mest land. Mest land, ja. Og det kunne faktisk ikke Finland. Nej. Det skal være det land, der er mest land i, liksom. Ja. Ja. Rusland. Rusland, det er der egentlig, det er en rar sag. Hvis jeg siger landsmøde, hvad siger du så? Så siger jeg, at fællesskab, god musik, god begyndelse. Ses. Fredag til søndag. Bededagsdagen.